Det første, vi lagde mærke til for Dimax projekt, var helt klart ambitionsniveauet for det her byggeri. Det var noget helt ekstraordinært, hvor at belysningen blev inddraget som en tidlig del af fasen. At have været med fra start af betyder, at belysningen har været tiltænkt fra første streg og ikke tilføjet til sidst. Det, der er vigtigt for os i en proces som den her, er, at vi kan tilbyde arkitekten og entreprenøren sparring, og selvfølgelig være med til at udvikle belysningsarmaturerne til et byggeri som det her. I forhold til valget af belysning og styring, så har arkitekten jo haft nogle ønsker omkring æstetik og montage, selve lysudtrykket. Og vi arbejder meget med lysudtrykket i forhold til, hvordan skulle lysspredningen være, hvordan skulle oplevelsen af rummene være, og hvordan skulle belysningen ændre sig over døgnet. Vi valgte Teamtronic som samarbejdspartner, fordi at Teamtronic fra start af udviste en interesse for projektet og en professionalisme, som gjorde, at vi havde tillid til, at vi ved at etablere et samarbejde med Teamtronic kunne nå i mål med et smukt og funktionelt belysningsprojekt i en høj kvalitet. Hos Dimax har vi udviklet vores modular armaturserie, som er en fleksibel lampe, der både kan påbygges, nedhænges og leveres i en spotudgave. Et stort ønske for arkitekten har været, at man arbejdede med rå og ubehandlede materialer. Det har vi også efterlevet på vores lampeserie, som bliver leveret i en rå ekstruderet aluminium. Lyskonceptet udendørs fortsætter også i samme armaturtype, hvor man har den her spotform, der går igen både på mast, tagflade og helt ned til pullerten. Og samtidig med skulle løsningen leve op til gældende standarder og selvfølgelig være energieffektiv. Hele samarbejdet med Teamtronic og den dialog, vi har haft løbende, har været meget professionel. Teamtronic har løst de udfordringer, vi har stillet dem over for løbende. Arkitekten har krævet ændringer i armaturerne, og i den proces, der har Teamtronic været meget samarbejdsvillig og til fulde indfriet de forventninger, vi har haft til samarbejdet. Jeg har været mest stolt af, at vi har været med til at skabe en belysningsløsning, hvor lyset og bygningens arkitektur smelter naturligt sammen.